Fuck, det var så cool. Awesome. Jeg siger lige noget, så kan vi nemlig finde ud af, hvornår vi har det samme... Prøv at sige noget højt. 1, 2, 3, 4, 5. Ja. Men vi skal jo da ikke bruge dem med lyd på, men... Nej, men det er for, at vi selv kan... Alt vores nørdesnak. Ja. Det er for, at vi selv kan sætte time op og sådan noget. Altså... Brug lyden til at finde ud af, hvornår det er synkron. Which is smart and nice. Ja, jeg tror godt nok, vi ramte rimelig synkron. Der kom dit nørdesnak, vi snakkede sammen. Yes. Jeg lavede en tam video, den havde der ikke lyd på. Til at køre efter forhold, men ja. Men der var i hvert fald rigelig trafik at optage det. Ja, det må man sige. Jeg er altså lidt overrasket over, at det er sådan noget. Det var sjovt, at det ikke er navligt lige oppe i røven af. Jeg skal lige tage over det. Vi kører ind og ligger os foran for at tvinge folk til over. Længere stykke, så kan vi vælge en sekvens ud. Ja, hvis vi nu heller ikke kan lide starten. Ja, fordi det stykke, vi kommer på nu, det er sådan lidt mere åbent. Ja. Der er ikke så mange afkørsler og sådan noget sammenklamringer. Nå, ja. For eksempel, nu kommer der en, der overhælder, så er det lidt at kigge efter. Men det er også bare det, at vi kører nu. Ja. Så er det jo også, så er vi også allerede i gang med forsøget med, at jeg kigger i bakspejlet. Ja, det er det. Have et kamera på dig samtidig med, så kunne vi nemlig så kunne vi have sammenholdt det med, hvornår folk de kigger i spejlet. De gør det på samme måde, som du gør, men det vil de så ikke gøre selvfølgelig. Nej, de er ikke i en live situation. Det kunne man faktisk godt have folk til at køre i bilen, som det er nu. Ja. Og så synkronisere alle tre kameraer. Ja. Så kunne man analysere, hvad det er, folk kigger efter. Ja. Hvis de kigger ekstra meget. Det kunne man. Så kommer her og kom på. Amen. Kører jeg galt. Fordi jeg skal pege. Nå, nu sker der jo ikke skid.
gør det ens. Ja, ja. Men jeg kan jo ikke forestille mig, at det bliver så svært. Vi kører jo bare 2 spor lige ved siden af hinanden. Ja. Folk spille computerspil. Ja, det kunne vi. Jeg tænker lige på det der med bakspejlet. Fordi der er sådan en bakspejl, man ofte kan slå til i de spil der. Og man kunne så smide det op på en skærm bagved i stedet for. Det har jeg nu aldrig lige sådan set nogen gøre. Altså det der med... Er det langt nok stykke tog, du har brugt det ved? Ja, det er rigtigt. Nu får vi en tilsvarende på vej tilbage. Ja. Nu skal jeg prøve at spytte op. Men jeg synes heller ikke, de gør så meget. Der er sådan en outro og en intro. Vi kører lige derover og holder, så der gør vi det samme igen. Ja. Har du lagt mærke til, at meget af det, der foregår på universitetet, det er at gøre det samme igen? Jamen det er det jo. Det er jo det der med at lave noget repetitivt med en lidt anden faktor. Ja, exakt. Hvem hulen holder her? Er det nogen, der kører i carpool, eller hvad? Ja. Det er carpool area. Har vi en kill in action igen? Ej, for jeg har stoppet det nu. Fuck. Det blev ikke helt synkronstop.